Rigtigt. Det er noget, mamma ikke siger. Hvornår skal du starte armer? Vi skal jo mandag. Det er ruksuk, bananhug, du. Ja da. Jeg kan klokken 5 om morgenen. Jeg skal op klokken halv 4. Nej, hvor sjovt. Det er midt over natten, mand. Men så er jeg jo tilfælde. Det er fint. Og lige over til skridt. Det er sådan lidt, du skal lige komme den igennem, og så skal der en dele, den der dele, at du kan belønne den ved, at den søger ned i kadet, ikke? No. Fordi sådan som det er nu her, jeg er sådan lige lidt modstander. Det er ikke helt medspiller. Du kan ikke fornemme det, ja? Bare sådan lige at spænde lidt imod dig. Fordi når du arbejder lidt i livet, der, så svinger den lidt med hovedet. Det var tæt op. Sådan lige bare. Ja, både og, fordi den synger lige på givet.